Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, men jeg skal snart slette min Facebook. Nej, det skal jeg faktisk i dag, fordi jeg har lige fået opkald fra min lillebror. Han siger til mig, at der får en lille baby. Jeg smiler ikke, fordi jeg er glad, men jeg smiler, fordi jeg er fucking chokeret. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Problemet er, at jeg har kørt med mange. Og en af dem er handicappet. Altså tænk, hvis min lille baby er handicappet nu, man, så mit liv er færdig. Så er det derfor, jeg er på vej hjem nu. For at sige om, hvis han er... Altså, hvad skal jeg gøre? Selvom den er handicappet eller ej, jeg bliver nødt til at have den jo. Så nu er jeg på vej hjem. Jeg skal nok tage et billede og sætte det på Facebook. Så jeg kan sige, hvor flot den er, hvis den er flot. Men jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvad skal jeg gøre, man. Jeg fucking... Det eneste, jeg skal bare hjem og sige den. Før jeg ser noget. Jeg fortryder, jeg ved ikke, om jeg fortryder det, men jeg kommer nok til at blive en god far. Ja, en god far. Det er sikkert. Nu er jeg hjemme. Jeg ved ikke, om jeg skal scanne eller ej. Jeg bliver nødt til det. Ja. Til det. Så jeg har taget også en pizza med til den, hvis den kan spise. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage, men fuck det. Jeg kommer bare nu og se, hvad der kommer til at ske. Men alle vil jeg kommer til at slette min Facebook, fordi jeg vil have mere tid til den. Jeg ved ikke, det hvis jeg ikke smider den ud. Eller giver den måske til en hjemmeløs eller et eller andet. Men ja, vi skal nu, så skal jeg nok tage et billede lige om lidt og sætte det på Facebook. Altså det kan godt være, at jeg laver bare en lille video. Ses. Ja. Jeg er lige kommet hjem. Heldigvis han er ikke handicappet, og det er rigtig flot. Og nu skal jeg vise moren, bagefter jeg viser den også. Så jeg kan se den der. Og det her moren. Hun er stadig lidt skæv. Sådan. Og her har vi babyen. Kan I se, den er nuttet med, ikke? Sådan der. Kan I se? Jeg er stolt af den. Jeg ser, at den ligner sin mor på en brik. Ja. Ja, det ligner sin mor på en brik, kan jeg sige. Nå, hvor den bare nuttet.